Du er nu kommet til login-siden. Her indtaster du din e-mail, den samme som du har oprettet din profil med. Jeg har lånt Susanne Veksøs for at vise hvordan, og indtaster mit kodeord. Nu kan jeg logge ind. Hvis du vælger at klikke af i Husk mig, vil computeren huske dit kodeord i 30 dage. Står du og har glemt dit kodeord, kan du klikke her. Hvis du indskriver din e-mailadresse og klikker på nulstedet kodeord, vil du få tilsendt et nyt kodeord på mail. Hvis ikke du har glemt det alligevel, gå tilbage til login. Jeg logger ind med Susannes og indtaster kodeordet og log ind. Nu er det en god idé at skifte kodeordet til et kodeord, som er lige præcis det du kan huske fremover. Og gem.